er fantastiske. Det er utroligt, de er blevet til noget. Ja, de kunne være totalt ødelagt. Vores bryllupsrejse. Det regnede. Det var romantisk. Det regnede. Det var eksotisk. Det regnede jo. Med Kodak Ultra går du ikke glip af noget. Det er filmen, der fanger alt. I skyde, såvel som i solskinsvejr. Vi fik da en del sol. Ja, den dag vi skulle hjem. Sollys overskyet med eller uden bevægelse. Kodak Ultra. Filmen til alle situationer. Hvad skal vi have? Det er en surprise. Det er jo baked beans. Det fik vi også i går og i forgårs. Hvad er overraskelsen? Hent inspiration og variation i Superbrugsens tilbudsavis. Stil krav. Det gør vi. Soft FM. Nu skal du snart stemme om din radio-tv-favoritter. Soft FM er en ny dansk radio, der spiller alle de bedste hits fra 70'erne frem til 90'erne døgnet rundt. Så brug din stemme og sæt kryds ved. Soft FM. So let's get started now, Heather. To camera and tell us about you. I live at the beach with Henry. That's my dog. Dog, Henry, lab. Do you need me to smile? Yeah. Great friend. Good job. Out of control shoe fetish. Books and lots of movies. Sounds like you have a pretty good life. Thanks. Thank you. So what kind of man are you looking for? Heather? Nyt drama hver søndag aften her på TV3. En familie på arbejde. You're not focused on your job. If you're not focused on your job. It's real dangerous out there. You pass that test. Derhjemme. Aren't you eating? I ate an hour ago, when it was good. I krig. En familie på begge sider af loven. So what do you want me to do, Paul? Forgive and forget? Yes. Føl sorger og glæder. Forstrømmer i familien hver søndag efter søndagsfilmen her på TV3. Lige nu, mens du ser tv, knokler 16 danskere på livet løs her på øen Matinlok i Filippinerne. De 16 er vidt forskellige, men de har én ting til fælles. De er deltagere i årets Robinson-ekspedition, som du kan se på TV3 til efteråret. Let's consider the possibility.